Det er Christian fra Erling Christens Møbler. Hvis du er en hovedpude og altafgørende for en god nats søvn, tag f.eks. Lombrasi-puden fra Tempur, som er lavet til dig, der ligger på ryggen, siden og maven. Den unikke form og trykoverlastning gør, at du får en rigtig støtte og rigtig komfort hele natten. Prøv den i bolighuset, eller se den på erlingchristensen.dk.